Jeg tror, hvis vi spoler et godt et års tid, eller lige knap et års tid tilbage, så kan de fleste huske, at der var en noget stor debat omkring de her højhus i Videbæk. Om der skulle ligge de her højhus over på den anden side af anlægget. Og i KD, der gjorde vi det forarbejde, at vi var ude som samlet gruppe og besøge området, snakke med nogle af de folk, der bor der, og høre, hvad deres bekymringer var. Samtidig så lader vi øre til de mennesker, som i Videbæk har, kan man sige, fokus på byudvikling og gerne vil sikre nogle boliger bynært i forhold til de mennesker, der flytter fra huse og gerne vil i noget mindre. Og det bliver jo i sådan en situation en afvejning af at sige, jamen der er nogle klare fordele, der er nogle klare ulemper, og hvor skal man lægge sig henne? Og jeg tror og håber, at den beslutning, som byrådet endte ud i, nemlig at der skal være mulighed for de her højhus, bliver til stor glæde for Videbæk by og for borgerne der. Det tror og håber jeg, og jeg tror også, at de mennesker, som må leve med nogle gener, at de kommer godt på den anden side af det. Så har jeg bare lige nævnt lidt omkring, eller skrevet solcellerområdet her, fordi det er faktisk noget, der har fyldt rigtig meget i den politiske debat her det sidste års tid. Om vi skal have store solcellerområder. I kender de mange debatter omkring vindmølleparker på land, som vi havde for år tilbage. Og nu er der meget fokus på, er der mulighed for lodsejere at lægge jord om til solcellerområder. Det vil Hans komme ind og sige lidt mere om, når han får ordet, så det vil jeg ikke gøre mere ud af. Jeg har siden konstitueringen for 2 år siden siddet med i Nationalparkudvalget i Ringkøbing-Skjern Kommune. Og der har vi faktisk haft mange møder. Og her de sidste 3 måneder, der har der været afholdt møder med 200 lodsejere. Det er jo ikke politikerne, der holder de møder. Det er vores administrative sekretariat sammen med nogle folk, de hyrer ind, der har forstand på landbrug. Og de er så ude og snakke med lodsejerne og spørger dem, som ligger i det udpegede område, eller mulige område for en nationalpark, så spørger man lodsejerne der, er I interesseret i at være med i en nationalpark? Og det er der nogle lodsejere, nogle landmænd, der siger, ja, det vil vi rigtig gerne. Der er også nogen, der siger, ja, måske vi har nogle forbehold, vi er usikre på, kan der være noget med jordfordeling, sådan at vi faktisk kan få nogle dårlige jord byttet ud med noget bedre jord. Og så er der nogen, der på forhånd siger, klart nej, vi ønsker ikke at være med i en nationalpark med vores jord, for vi er bange for, at der kommer nogle restriktioner senere. Selvom loven er sådan, at der ikke er anderledes restriktioner inden for et nationalparkområde end udenfor, så er der nogle, kan man sige, eksempler i fortiden, der skræmmer og spøger for nogle lodsejere. Så det videre arbejde vil foregå nu her efter nytår, og der skal tages flere interview, og så håber vi, at det kan være muligt at komme til ministeren i løbet af 2020 med et forslag om at få den 6. nationalpark i Danmark, nemlig Skjern Å Nationalpark, hvor vi har å, hvor vi har fjord og hvor vi har hav, som noget helt unikt. Den fjerde sag, jeg bare lige vil nævne, der har fyldt en del her i efteråret, det er i forbindelse med, at vi kommunalt besluttede, at kommunens arbejdspladser, de skal simpelthen bygges om, sådan at man ikke, så alle mennesker ikke har deres eget, hvad skal man sige, skrivebord og kontor, men de skal være sådan nogle store kontorfællesskaber. I den forbindelse, der skulle vi lave en renovering af Finderupsvej nede i Skjern. Og det har vi faktisk sat mange millioner af til. 12 millioner, 11 eller 12 millioner. Og så kommer den tanke og siger, jamen er det nu også rigtigt at putte så mange millioner i en gammel bygning, hvis vi for en lille mere investering i virkeligheden kan bygge en helt ny bygning til vores medarbejdere. Og da det kommer op som en idé, så bliver diskussionen nede i Skjern, om vi skal renovere ind i midtbyen, eller om vi skal prøve at arbejde på at få et nyt jobcenter ud og ligge ved InnoVest. Og det skiller også vandene, det har I helt sikkert fulgt med i, og det gør det også politisk. Nogle er meget begejstrede for den ene løsning, og nogle er meget begejstrede for den anden løsning, og nogle er sådan lidt på den ene og på den anden side. I samme diskussion, der var vi så også inde omkring, om vi skulle flytte land, by og kultur fra Ringkøbing til Skjern. Det lå i Tarm for 5 år siden og blev så flyttet til Ringkøbing i nogle lejede lokaler. Og så tænkte vi, kan vi lave en samlet investering i InnoVest? Det var der god økonomi i.
Og der kunne også være nogle rigtig gode synergieffekter i forhold til, både forsyningen og vores erhvervsråd, som sidder nede i Skjern. Men det endte, som I nok ved, med, at vi renoverer jobcentret. Og selvom jeg må sige, at jeg synes, det er rigtig ærgerligt, så har jeg også forståelse for de synspunkter, der går den anden vej, helt sikkert, og det bøjer mig også for, og det er så det er endt med i den sag. Så har jeg bare lige lyst til at nævne også som en del af det at være politiker, det er, at ud over de her sådan mange dagsordensmæssige sager, så foregår der jo rigtig meget ind imellem møderne, hvor vi er i kontakt med borgere. Det er vi alle 6 i byrådet fra KD, og det er alle byrådsmedlemmer. Og der bliver man jo mødt af rigtig mange, synes jeg, gode og velmenende henvendelser fra borgere. Nogen, som har et ønske om, at vi skal gøre noget anderledes. Nogen, som oplever at blive uretfærdigt behandlet af kommunen. Nogen, som synes, at der er nogle af de initiativer, vi tager, der kommer til at berøre dem på en negativ måde osv. Der er også mange, der rent faktisk anerkender det arbejde, vi gør som byrådsmedlemmer. Og jeg synes, der skal være plads til det hele. Og vi har også sagt til hinanden i gruppen, vi lægger ører til det, som der kommer. Og så må vi prøve at finde ud af, hvor er det, og hvornår er det, vi skal blande os som politikere. Det jeg i hvert fald tror, vi kan sige, vi er ret enige om i vores gruppe, det er, at vi skal passe på, at vi ikke går ind og overtager de ansatte, altså sagsbehandlernes arbejde, når vi er politikere, men at vi sætter rammen og vi sætter retning med vores politik, at vi kender vores rolle der. Og derfor betyder det jo også, at når man får en henvendelse, hvor det er en personsag, fordi det kan det ofte være, så er vi nødt til at holde os til det overordnede, og så samtidig sige, jamen vi vil gerne prøve at sende en henvendelse videre til de folk, der sidder med det, og så kan vi ligesom på den måde være løftestang for en henvendelse ind i en forvaltning. Og det tror jeg, vi alle sammen prøver flere gange, eller det gør vi undervejs. Nationalt, der har der sådan, og der nævner jeg bare de to ting her omkring kystnære møller og elmotorvej, fordi det er nogle nationale ting, som faktisk har haft stor betydning for det lokale og den lokale debat. Jeg er rigtig, rigtig glad for, at det er lykkedes med at få de kystnære møller længere ud, end det, som var i Roskitsen, som noget af det første. Og jeg tror på, ligesom jeg nævnte med højhusene, at selvom der kan være for og imod, så tror jeg på, når de kystnære møller kommer ud på 10 km at stå, så kommer vi til at leve med det og leve godt med det og glæde os over, at i alt det, der er tale om omkring klimaforandring, den grønne omstilling osv., der ligger vi i førerposition, og der er vi et forbillede både for øvrige kommuner og for resten af verden, og det mener jeg rent faktisk er godt og rigtigt. Så er jeg mere loren ved den næste omkring den der elmotorvej. Det er virkelig et af de eksempler, hvor man må sige, at man som politiker hurtigt kan blive spillet ud mellem forskellige eksperter. Fordi du kan næsten få det svar, som du vil have, når du spørger, er det nødvendigt med den her 170 km elmotorvej ned igennem Jylland? Ja, det er det bestemt, vil man sige, fra Energinet og politisk og andre professorer. Eksempelvis fra Aalborg Universitet vil sige, det er slet ikke nødvendigt. Problemet er, vil man sige, at vi transporterer alt for meget strøm fra det her område, hvor strøm bliver produceret, til andre lande, i stedet for at bruge den her. Og vi havde et møde her for 10 dage siden i Herning, hvor flere af os her fra Ringkøbing Skjern var med sammen med nogle andre KD'er, hvor vi talte om det her med, at vi må sætte som en målsætning, at der, hvor strømmen den bliver produceret, der skal vi bruge den. Det er jo fjollet, at vi producerer rigtig meget strøm her, og så skal vi levere både til syd og nord og øst og vest, i stedet for at bruge det her. Så det vil være noget af det, man fra energiudvalgets side også i KD vil arbejde for at sige, producere el og brug den lokalt. Sørg for at understøtte den, udvikling, som er med til at realisere den mulighed. Nationalt, der er også bare lige nødt til at nævne, som der står nederst der, børnenes statsminister. Det er Mette Frederiksen, der har udråbt sig selv til det, og det synes jeg, vi skal glæde os over. Jeg synes, vi skal glæde os over, at Mette Frederiksen har sat en overordnet dagsorden,
hvor børn skal være i centrum, og hvor der skal være fokus på børn. Så kan man godt komme med mange, kan man sige, indvendinger imod, kan man sige, det fokus, som der er fra statsministeren og fra andre. Og det synes jeg også, vi skal gøre, når og hvor det er relevant. Men vi skal grundlæggende glæde os over, at børnene de er sat på dagsordenen. Og der skal vi passe på, tænker jeg, at vi ikke sådan går efter at finde alle hullerne i osten og sige, jamen der er også det og det og det galt. Jamen det skal siges. Men vi skal da også understøtte, at vi rent faktisk har en regeringsleder, som nævner mere om børn end om vækst og økonomi i en nytårstale. Det mener jeg virkelig, vi skal som KD her. Så er jeg helt enig med Marianne i forhold til det der med statens, han har sagt, aktie i det her, og så det med hjem og familie. Og derfor har jeg også skrevet det gode liv herunder arbejdsliv, for arbejdsliv og familieliv, det hænger så nøje sammen. Det er jo ikke i orden, at man begynder at gå ind i folks, kan man sige, personlige prioritering og planlægning af at være familie med heltids arbejde og deltidsarbejde. Jeg er fuldstændig enig, og det skal vi slå på som KD'er. Her forleden, der blev der fremlagt et forslag fra den siddende regering om, at de mennesker, som er flygtet til Danmark, de får en ydelse nu, men fremadrettet, det er det, forslaget går på, der kan man kun få den ydelse, hvis man er i aktivitet, praktik, afprøvning eller almindelig job 37 timer om ugen. Almindelig job, så får man sin løn selvfølgelig. Men de andre situationer der, hvis du ikke er i 37 timer, så kan du ikke få nogen ydelse. For mig at se, er det fuldstændig skudt forbi. Selvfølgelig skal vi gøre alt, hvad vi kan, for at flygtninge kommer i arbejde. Det er det, vi bruger hoveddelen af tiden på i beskæftigelsesdelen i vores kommune, at få flygtninge i arbejde, men få alle de mennesker, som bor i Ringkøbing Skjern Kommune, i arbejde. Men der er ikke nødvendigvis i fuldtidsarbejde. Vi har jo rigtig mange, der er på flexjob i Ringkøbing Skjern Kommune, og mange af de flexjobs, de vil overhovedet ikke fungere, hvis vi satte som krav, ja, i øvrigt, så er det 37 timer eller ingenting. Det vil fuldstændig underminere systemet. Og der kan man ikke lave nogen regler for mennesker, som er flygtet hertil, og som rent faktisk gerne, ligesom du og jeg, vil have en hverdag, vil have en familie, vil have et arbejde, sørge for sig selv. For langt de fleste tilfælde er det rent faktisk det, der er deres ønske. Der kan man ikke bare stille nogle særlige krav til dem, og så sige, og i øvrigt så er det anderledes for de mennesker, som er født og opvokset her i landet. Der synes jeg virkelig, at man går på kompromis med det gode liv og siger, hvad er et menneske værd? Ja, det kommer lidt an på, hvor man er. Nej, det gør det ikke i en KD's optik. Der er alle mennesker unikke. Der er alle mennesker fuld af værdi. Og der skal vi selvfølgelig behandle alle mennesker ens. Så vil jeg sige lidt om valgkampen til Folketinget. Og der har jeg også bare lyst til her, gjorde jeg også efter valget, men jeg har brug for at sige det igen, en kæmpe stor tak til alle jer, som har været med til at bære med på forskellige vis. Det har været en kæmpe rejse og en kæmpe oplevelse at være en del af. Særligt vil jeg bare sige en enorm stor tak til bestyrelsen, som har brugt de vågne timer, som de havde i den periode og i tiden op til valget. Det er imponerende, det engagement, I har lagt i det. Vi havde et stort valgbudget i KD i år, og det havde vi faktisk takket være, at der kom nogle erhvervsfolk, der meldte sig på banen. For godt og vel et års tid siden, så var der nogen, der sagde, at vi vil gerne se, om vi kan få valgt en lokal kandidat til Folketinget. Og derfor blev der spyttet ekstra midler i for at lave synlighed for KD her, for at vi kan få valgt en bosiddende folketingsmedlem og få det her kredsmandat. Og det betød jo, at valgkampen blev meget præget af, for min del, som det her mulige kredsmandat, dels at gøre alt, hvad jeg overhovedet kunne for at tale KD-politik, og sige, nu skal KD simpelthen i Folketinget igen. Og samtidig bevæge mig på det andet ben, der handler om, at der er en lang række lokale erhvervsfolk og private. Og det var, synes jeg, et spændende, kan man sige, en spændende balancekunst at stå i. Og men også indimellem lidt en udfordring. Men jeg synes faktisk, det lykkedes for os at få tid til politik
Og som Marianne siger, med vores nye formand i spidsen, virkelig få løftet partiet op og ind og ud på folks læber, så folk vidste, at vi var der. Så 200 stemmer, som Marianne hun siger, 188 var det nok, og man kan sige, hvis der bare var 100, der flyttede fra de radikale og et eller andet sted hen til os eller til andre, jamen, så havde vi været i mål. Men vi ser fremad, og vi, det kan ikke nytte noget at blive ved med at sidde fast i det. Vi glæder os over den fremgang, vi fik. Vi glæder os over nye medlemmer, og vi glæder os over, at der er folk, der faktisk tror på, at KD har en fremtid i Danmark. Så det synes jeg er rigtig, rigtig godt. Hvis vi kigger på efterårets budgetlægning, så var det desværre endnu en gang en overskrift, der handlede om at spare nogle penge. Og jeg synes, vi i KD lykkedes med over for andre politikere, men også over for medierne, og ligesom understrege at sige, vi kan ikke bare stillesiddende sige her, at det er helt i orden den måde, vi får tilskud på til Ringkøbing-Skjern Kommune. Og derfor var vi med til at skubbe på, at vi fik lavet en fælles henvendelse til indrigsministeren og pege på at sige, at vi har brug for at få kigget på den her udligning, således at der bliver midler, der går vores vej i forhold til kommunens størrelse og placering på landkortet. Og det kom der en henvendelse på, og der arbejdes på at få en udligning. Så må vi også være ærlige og sige, at det håber vi går vores vej, men det ved vi jo i bund og grund ikke, om det gør. Men det tror vi faktisk på, det gør også rent økonomisk. Vi havde det sådan i KD, og det tror også de andre partier har haft at sige, det der er målet med den her budgetlægning, det er at minimere besparelserne. Og sige, hvilke besparelser må vi tage, og hvor gør det mindst ondt henne, for at få økonomien til at hænge sammen. Og der var vi meget optaget af at få tilført midler til handicap og psykiatri og anbringelser. Vi var optaget af at bevare servicefaciliteter, blandt andet biblioteket i Tarm. Vi var også med på at byde ind med nogle økonomiske midler i forhold til Stauning Lufthavn, og vækstpuljen så vi egentlig gerne nedlagt, sådan at vi egentlig kan, han har sagt, bruge de penge til andre formål på driften, og så sige, når der er nogle vækstinitiativer, som vi bare ikke kan sidde overhøre, så er vi klar til at betale, men der behøver ikke at stå en pulje til det. Det, der var rigtig interessant også ved den her budgetlægning, det var, at uden vi sådan havde aftalt en hel masse om det på forhånd, så endte det faktisk med, at vi sad 12 politikere sammen og drøftede, hvordan kan vi prøve at komme i mål med nogle af de her ting, og jeg synes, vi havde et rigtig godt samarbejde. Vi har ikke bundet os til hinanden på nogen måder, eller sådan, men vi har bare rigtig mange fælles fokuspunkter, og det var sammen med SF, og det var sammen med to løsgængere, og så sammen med Fjordlisten, der kom vi op på 12 politikere der, og vi havde et rigtig godt samarbejde i budgetperioden. Så nævnte jeg på byrådsmødet i forbindelse med budgettet, der startede jeg med at sige lidt om, at jeg synes faktisk, det nytter noget at være med i politik. For jeg synes, vi fik en oplevelse af, at det der med at stå sammen som KD og også sammen med andre politikere og sige, vi skal, der er nogle ting, vi gerne vil have pillet af. Særligt det her med besparelserne på handicapområdet, og der lykkedes det faktisk, at vi kunne få tilført 15 millioner til handicap og psykiatri og 5 millioner til anbringelsesområdet. Og det tror jeg godt, jeg kan sige. Det er vi rigtig glade for, det er vi stolte af. Så er vi også rigtig glade og stolte af, at alle de her ting, som er bløde områder, det er noget andet end højhus og vindmøller og solceller. Det ene er vigtigt, og det andet er vigtigt. Og her er vi bare glade for, at på nogle af de her KD-områder, som var bragt i katalog som mulige besparelser, prepkurser, skilsmissegrupper, sovegrupper, børnegrupper og gratis parterapi, jamen det fik vi faktisk, det meste af det fik vi faktisk pillet af, inden vi overhovedet gik i gang med selve budgetseminaret på de der formøder, vi havde. Og det noterer vi selvfølgelig med stor tilfredshed, at det lykkes at fortsætte med de her tilbud. Så vil jeg sige lidt omkring beskæftigelsesafdelingen i Ringkøbing-Skjern Kommune. Her i 2019, der har vi fået en socialøkonomisk virksomhed til vores kommune, som hedder Soltra, en spansk virksomhed, som i Spanien arbejder på at få folk i beskæftigelse, som virkelig er i kanten af arbejdsmarkedet. Jeg tror, jeg har nævnt det for nogle af jer før,
at jeg var med på sådan en inspirationstur i Spanien, hvor vi så, hvordan mennesker med svære handicaps, rigtig mange med Down-syndrom, faktisk passede et arbejde, som var tilpasset dem, på den måde fik en enorm meningsfyldt tilværelse. Det var ret fantastisk at se. Og nogle af de tanker gør man sig altså i den her virksomhed, også når man nu kommer til Danmark og siger, vi vil gerne have folk i kanten af arbejdsmarkedet ind på arbejdsmarkedet. Det man jo så skal vende sig til, når man kommer som en spansk virksomhed til Danmark, det er, hov, her er der noget, der hedder, at man kan være på flexjob. Hvad vil det egentlig sige? Og så skal man pludselig til at finde ud af, nå, det er sådan, det er skruet sammen i Danmark. Det har givet nogle begyndervanskeligheder, men jeg har været op og besøge virksomheden her for nylig, og de er virkelig godt i vej, og mange af medarbejderne er rigtig begejstrede for at være en del af Soltra. Så har vi på integrationsområdet stadigvæk meget fokus på, at det skal være muligt at få lært dansk, således at man kan begå sig i det danske samfund og også på arbejdsmarkedet. Vi har fokus på at tale med både arbejdsgivere i landbrug og industri om at fastholde den udenlandske arbejdskraft, også hjælpe folk til at, han har sagt, bosætte sig her og få en tilværelse. Der kommer en del østeuropæere til Danmark, som har haft en idé om at arbejde her et par år eller tre, men de bliver så begejstrede for det, at de faktisk ønsker at være borgere her og køber hus. Vi har lige fået en ny nabo hos os her for 2 måneder siden. Et ukrainsk par, som bor der, og det er præcis historien. De tænkte, det skulle være for en tid, men nu ser det ud til at blive mere eller mindre permanent. Så har vi stor fokus på i beskæftigelse. Det, der hedder den virksomhedsrettede indsats. Og det betyder, at når folk er på kontanthjælp, eller når de er sygemeldt, eller når de er i en situation, hvor de faktisk ikke kan passe et arbejde, så han har sagt, i stedet for at lave sådan nogle aktiveringstilbud, eller sådan noget, der ligner arbejdstilbud, så vil vi rigtig gerne have folk ud i virkeligheden, altså ud på virksomhederne. Og der skal jeg bare hilse at sige, der har vi virkelig stor forståelse fra vores virksomheder i kommunen. Jeg er imponeret over det bidrag og den forståelse, man har der. Og det er vi meget afhængige af for at kunne få folk ud i den virkelighed. Og igen, så må jeg sige, når det skal lykkes, og hvis det skal lykkes, også i fremtiden, så kan det ikke nytte noget, at man har en bar, der hedder 37 timer eller ingenting. Så er der rigtig mange, der kommer til at bakke. Så får vi dem ikke ud i virkeligheden, som vi ved er det, der virker. Så det skal vi virkelig tænke os godt om i forhold til. Så har jeg skrevet den håndholdte indsats med mentorer osv., og skrevet bagefter, at det er medarbejdere, der virker. Der er rigtig mange sårbare borgere, som har brug for, at der faktisk er en medarbejder, der, om jeg så må sige, tager mig under armen og leder mig igennem systemet. Sådan, at jeg ikke skal forholde mig til 1, 2, 3, 4 forskellige mennesker i det offentlige, men rent faktisk har det, vi kalder en håndholdt indsats, hvor der er en, der er kendt for mig, som kan hjælpe mig igennem. Det prioriterer vi. Det koster mange penge, men det hjælper faktisk mennesker på ret vej i forhold til beskæftigelse igen. Så har vi haft noget, der hedder projekt Langtidsrask her i Ringkøbing Skjern Kommune, som vi sådan har været lidt first mover på. Det er vi på mange ting i vores kommune, og det er vi stolte af. Specielt når det lykkes, det vi gør. Og det gør det faktisk med det her projekt Langtidsrask. Hvad betyder Langtidsrask? Det betyder, at der er nogle af vores folk inden for sundhedsplejen, det kan være plejehjem for eksempel, og også på nogle af vores store virksomheder, for eksempel herude på Vestas herude i Ringkøbing og på Arla, der har vi simpelthen en kommunal medarbejder, som kommer ud og har sådan et kontor eller et sted, hvor her er kommunen ude på plejehjemmet, ude på virksomheden, med jævne mellemrum på de store virksomheder en gang om ugen. Det betyder, at hvis man som medarbejder pludselig oplever, der er simpelthen et eller andet, der ikke rigtig virker, eller jeg kan simpelthen ikke overskue dette eller hint. Og der spørger man ikke om, jamen er det, du kan overskue, er det din familie, og er din datter er syg, eller er det dit arbejde, eller er det ægtefælle? Det spørger man ikke om. Man er optaget af, hvordan kan vi hjælpe her og nu, og hvordan kan vi vise hen og sige, det er der, eller det er der, du kan få hjælp, eller du kan få hjælp her ved mig. Og det betyder simpelthen, på de tilbagemeldinger, vi får fra det der projekt Langtidsrask, det er virkelig en forebyggende indsats, hvor folk har den der oplevelse af, jamen jeg bliver simpelthen mødt her og nu, inden det er sådan rigtig går galt. Og det har vi valgt at fortsætte med efter den her prøveperiode, vi har haft, fordi der er så gode resultater. Der er nogen, der simpelthen giver tilbagemeldinger på at sige, hvis jeg ikke var blevet mødt tidligt,
så havde jeg ikke været rask i dag, så havde jeg ikke været på mit arbejde i dag. Men fordi man lavede en tidlig indsats og hjalp mig hen i det og det tilbud, så er jeg stadigvæk på min arbejdsplads. Så har vi inden for beskæftigelse haft stor fokus på revalidering. Revalidering, det er der, hvor man måske har en uddannelse, og man passer et arbejde, men pludselig får man en skade, fysisk eller psykisk, og man kan ikke passe sit arbejde længere. Så revalideringen betyder så, at man faktisk med kommunale kroner kan tage en ny uddannelse. Der har vi inden for regionen her, der har vi ligget i absolut top. Altså langt over, hvad andre kommuner ligger på. Mere end dobbelt så mange får revalidering i Ringkøbing Skjern Kommune, som den kommune, som kommer ind på en anden plads. Og det har vi kigget på at sige, er der nok, der kommer i arbejde af dem, som vi betaler en uddannelse for? Og det synes vi ikke, der er. Der er cirka 40% af dem, der har fået en uddannelse, der ender med at komme i job. Det er for lidt. Derfor har vi fokus på det og siger, det er bestemt stadigvæk et værktøj i værktøjskassen, vi gerne vil gå ud med, men vi er nødt til at have en proces, som sikrer, at vi får flere ud i job bagefter. Fordi ellers så er det simpelthen for dyrt at betale for vores samfund 2-3 års uddannelse, hvis man ikke har en eller anden form for sikkerhed for, at man kan komme i job. Og det får man jo aldrig 100%, det ved jeg godt, men det er et fokus, vi har. Ungeindsats og FGU, det har også fyldt noget i det sidste år, hvor FGU, det er en ny uddannelse, som er afløseren for produktionsskolen og VUC, som ligger i Skjern for borgere eller for unge, som ikke kan komme ind på en ungdomsuddannelse. Ganske kort, jeg har brugt min tid, så ganske kort vil jeg bare sige, hold øje med det der hedder Westwind i Ringkøbing Skjern Kommune, der går vi foran i forhold til at sige, at vi skal bruge elen lokalt. Hvordan kan vi sørge for at få udviklet teknologien, så vi kan opbevare strøm? Og det gør vi helt konkret ved at lave sådan et race, hvor de der elbilproducenter, de skal konkurrere med hinanden om, hvem kan få de bedste batterier. For kan vi få det til at virke inden for bilindustrien, så kan vi også andre steder. Så hold øje med starten af juni måned. Naturkraft herude, som ifølge politikken er en af de 10 største vidunder rent byggerimæssigt og tankemæssigt i øjeblikket i verden. Det er jo helt vildt. Åbner her i 2020, og der er ingen tvivl om, at det er også noget, der har skabt stor debat. Er det nødvendigt, og ditten og datten? Ja, det kan man sige, det er det ikke. Nej, men måske kan det være med til rent faktisk at skabe et grundlag for både arbejdspladser og opmærksomhed i forhold til turisme og tiltræk borgere osv. I hvert fald så åbner det i 2020, og vi tror på kommunalt, at det faktisk vil give os et boost og sætte os på landkortet. Alle det, som Skjern håndbold for eksempel er. Vi har brug for nogle fyrtårne, som gør, at folk de ved, at vi er her, og vi har noget at byde med. Så kan I også følge med her i foråret, når Sommerdrømme kommer på TV2. Vi var nogle stykker, der var med ud og vurdere nogle sommerhuse. Det er sådan et byggeprogram, ligesom Nybyggerne, hvor der er nogen, der skulle bygge et sommerhus herude vestpå, og det kommer på TV2. Nogle programmer, der lader til at komme til at sætte vores område på landkortet. Skolestruktur, det vil Hanne sige noget om lige om lidt. Og lad mig så bare slutte med den her, med KD's visioner. Vi har et ønske om, også i vores byrådsgruppe, at vi skal være synlige i det daglige. Og det vil vi selvfølgelig intensivere også frem mod valget. Man kan som politiker nogle gange blive grebet af, jeg skal simpelthen være synlig hele tiden. Det er lidt mere lige meget, hvad det er med. Der er vi ikke som gruppe. Vi vil gerne byde ind med noget, når vi har noget at komme med. Jeg synes, der er for mange eksempler på også politikere, som ønsker at være synlige, bare for at være synlige. De tror ikke, er vores tilgang til det. Og nu må I korrigere mig, hvis I ikke er enige. Men det er klart, når vi tænker fremad her, så vil vi selvfølgelig være synlige, hvor og når det er relevant. Så vil vi føre KD-politik. Stadig med udgangspunkt i det gode liv for mennesker, i forhold til familie og arbejdsliv og fritidsliv, det vil vi blive ved med at sætte på dagsordenen. Vi vil prioritere nærhed og nærvær, tid til omsorg og pleje, som Marianne som var så fint indover. Og så vil vi også til stadighed praktisere samarbejde med øvrige politikere i Ringkøbing Skjern Kommune. Det har været vores tilgang gennem hele den tid, vi har været i politik, og det er det stadigvæk. Både med og uden knaster. Sådan er det, helt sikkert. Og så vil vi gerne, som kommune og også som KD-politiker, praktisere ordentlighed og være
forhåbentlig tillidsskabende og ærlige.